Jeg har set en flot pige i Holland, du ved, som jeg blev forelsket i. Hvem fuck er det? Hvad hedder hun? En, der hedder Dina. Hvor gammel er hun? Hun er 24 brand år. Dina? Ja, Dina. Van Utrecht. Van Nederland. Okay, sygt. Dina. Dina. Flot navn. Ja, ikke også? Dina, er det ikke rigtigt? Er hun, hun smuk, eller er hun bare en cigøjner, der render rundt med tørklæder? Du vil, nej, du vil tro hende, da hun er fandme ikke en gypsy. Hun ligner ikke en gypsy. Blå blondin, blå øjne. Hun ligner Cindy, Cindy Perry, hende der er Cindy Perry. Hende der er millionær, du ved, der er alle hotellerne og sådan noget. Nå, Paris Hilton. Ja, sådan en type. Ja. Men jeg tror, at hvis jeg vil møde hende, ikke? Jeg vil tro, at jeg vil gerne lige knæppe hende, du ved. Hun kan, blive, hun kan lige blive knæppet godt og sådan noget, en der ryger has og sådan noget. Fordi hun har en lille datter allerede, du ved. Der er du forelsket hende, eller vil du bare knæppe hende? Der er stor forskel jo, altså. Hvis du forelskede, så har du ikke bare lyst til at stikke den ind jo, altså. Men hun har køn tosse, Brando. Vi fedt er sammen med hende nu, Brando. Du ved. Du ved, Brando. Og her hedder jeg Gemma Sakesi, og jeg stjæler hende fra min fætter, for jeg er gypsy, og jeg er en player, og jeg tager andres damer, hvis det skal være. Har du fucking tænkt dig at tage din fætter? Lige præcis, Brando. Hvad så, hvis han fucking skyder dig, mand? Brando. Hvad så, hvis han gør det? Har du tænkt over det? Det er hans fucking... Er det hans kone? Brando, det vil ske i krig. Kan du forestille dig, der er min ven, Brando? Der er familiekrig? Der vil være sket... Et centonbombe, der vil eksplodere. Men dit siger det, Brando. Jeg elsker dig, Brando. Men det er lidt fucked up, at du har tænkt dig at stjæle din... Men det er fordi, jeg har sådan... Ja, men hvis jeg... Ja, jeg kan også Brando. Er hun også forelsket i dig, eller hvad? Ja, forstår du, Brando, fordi... Jamen, lad mig lige høre, men har du snakket med hende? Brando, lad mig sige det på den måde, ikke? Vi har kun knippet med øjnene. Okay. Aldrig snakket. Er det ikke sygt, Brandi? Brando, Hvorfor klæder jeg næsten? Det betyder, alt er godt. Kan du se, Brando? Og jeg betyder, at det er snak allerede. Det er tegn allerede. Du ved, Brando. Men hun kunne rigtig godt lide dig. Det kunne hun mærke. Yeah! Brando, du er ikke en dum fyr, mand. Ja, jeg forstår godt, hvad du har vinger her, mand. Du er en engel, mand. Så kunne hun sige, ham der, ham der, han er en topfarmer. Ham knipper meget godt i sengen, du ved. Han kan finde noget dyrk sex. Tror du, at hendes mand, som er din fætter, tror du, at din fætter knipper hende dårligt, eller hvad? Det tror jeg faktisk, man. Du kan måske. Åh, nu skal vi have noget. Det er godt, det der. Jeg har 10 kram på, 13 kram på mig, Brando. Marokko, 90 og Marokko. Kig, Brando. Ja, det er godt nok. Kan du fortælle mig, du sagde til mig, at jeg skulle ryge smøger og sådan noget? Ja. Og kig, hvad jeg ender med ryge has, Brando. Som rigtig nær, Brando. Hvad skal du have til mig? En Big Mac menu. En Big Mac menu. Hvad skal der til? Stor menu. Ja, cola og drik til. Cola og drik til. Hvad med dig? Har du ikke bestilt? Nej, jeg skal ikke have noget. Hvad mener du, mand? Helt seriøst. Gå i gang. Jeg har spist mors mad. Mammas mad. Ordentlig rask mad. Jamen, hvor længe har du tænkt dig at blive boende i Mjølnerparken? Jeg har tænkt mig at bo der hele mit liv. Du fucking, hvor gammel er du nu? Du skulle da midt i 20'erne, mand. Ja, er du ikke 24 år. Er du ikke træt af at bo derhjemme, mand? Sammen med dem? Jeg spiser og siger hej, vi ses. Du kan ikke komme hjem med en eller anden dame og sige, mamma, shuf. Brando, jeg tænkte mig at stikke af min pige. Hun har jo et barn, mand. Det må hun godt have. Er du selv klar til at være far, eller hvad? Oh, wait. Er du det? Det er et sindssygt ansvar, det ved du godt, ikke? Det er også en sindssyg tanke. Lad os se, at du flytter sammen med en og sådan noget, ikke?
Altså helt stikket. Så hendes mand, ham der hun har datter med, ikke? Han lige pludselig begynder at ringe til hende og sige, at lad os mødes igen og sådan noget. Og det gør, at hun bliver i tvivl, jo. Forstår du, hvad jeg mener? Er det Jemmeren, jeg vil have, eller er det ham den nye, eller hvad der er, hun tænker, du ved, lige pludselig, ikke? Hvad gør du, Jemmeren? Bang, bang, I shut you down. Bang, bang, jeg skyder hende. Skyder hende? Ja, yeah. I need you now, you know. Hvorfor? Så hun ikke nogen. Hando. Jeg skal lave en joint. Det er, fordi jeg kigger på dig ikke nogen gange. Jeg sværger, men jeg tror... Nej, det er ikke det, det. Vent med joint. Jeg tænker, der du kendte min bror, når jeg bliver helt skør og sådan noget. Det er sygt, det her. Selvfølgelig kendte du din bror.